mig, der handler velfærd og trivsel i virkeligheden om, at det er noget, vi sådan giver til hinanden. Det er sådan en kontrakt, vi har med hinanden. Jeg har jo sådan en klar holdning til, at jeg vil ikke have, at der er nogen, der kan få profit på velfærd, for eksempel. Fordi det bliver usundt, det bliver et usundt forhold, så på den måde så får vi sikret et A- og et B-hold, og det vil jeg ikke være med til. Jeg vil altså have, at det er noget, vi giver til hinanden, noget vi hjælper dem, der har behov for det, så alle har den samme hjælp, uanset om de er rige eller fattige, skal alle have mulighed for at få den samme hjælp, fordi vi på den måde kan få det her velfærd til at vokse. Det er sådan, og det er sådan set også det, jeg sådan har prøvet at bokse for de sidste 8 år, jeg har siddet i byrådet. Men vi er nødt til at sikre, at velfærden den fungerer. Vi er nu i gang med at sige velkommen. Som borgmester af en kommune, så er det jo vigtigt, at man får lagt rammerne for, at man kan lave trivsel. Dem, der skal lave trivsel, når man styrer en kommune, er jo primært vores omsorgspersoner. Så det er jo vores hjemmepleje, vores plejehjem, det er vores børnehaver, vuggestuer, det er vores skoler. Så for mig handler om at sikre, at der er ressourcer nok, og der er prioritering af det. Samtidig skal jeg selvfølgelig også sikre, at vores grønne og vores natur, vores sameksistens derude, det bliver bevaret, man passer på det, sådan så de borgere, vi har, kan nyde godt af den natur, vi har. Så det er så i hvert fald et godt bud på, som skal sikre trivsel. Og jeg er glad for at have fået invitation til at fortælle noget, der virkelig interesserer mig meget. Det er nemlig, hvordan finder vi en måde at leve på, som kloden kan rumme på en eller anden facon, og som vi samtidig også kan trives ved. Og det er sådan det, der er meget af min forskning og min cykeltur også handler om. Og det modsatte af trivsel er jo mistrivsel, og det kæmper vi jo med landspolitisk desværre. Men der har vi også gøre en indsats. Vi skal have nogle ambassadører, nogen der vil noget. Vi skal også hjælpe de unge videre og sige, okay, når vi nu taler unge mennesker, så skal vi tale mistrivsel, og vi kan tale forældrerolle, som er væsentlig for os. Det er noget, vi vil kigge nærmere på i LA i hvert fald. Jeg er blevet udstyret med 2 ører og 1 mund, så jeg er den, der i hvert fald vil lytte rigtig, rigtig meget. Børn og unges trivsel i Halsnæs er ikke særlig god, som det er lige nu. Og det er noget af det, hvor brænder rigtig meget for. Det er, at vi skal gøre mere for, at børn og unge her kan lykkes med det bedste liv muligt. Og det gør også, at vi er nødt til at tænke ind i fremtiden. Så for Radikale Venstre betyder det også, at vi skal tage ansvar for den grønne omstilling. Det nytter ikke noget, vi bare sidder ned og venter. Vi er simpelthen nødt til at gøre noget. Om det er solceller på land eller vindmøller på land. Men sol og vind og el skal vi have, fordi det er børnenes fremtid. Og Radikale, der går vi ind for, at vi skal have rigtig gode forhold for den næste generation. Vores kernevelfærd, den skal være i orden, og det er et kæmpe politisk ansvar. Jeg er selv uddannet pædagog og har haft mistrivsel inden både på mit eget liv, men også i min tid som vuggestuepædagog. Og jeg ved, hvor meget det betyder, når det er, at man ikke får stillet sine behov for tryghed og tilstedeværende, omsorgsfulde voksne. Så det primære for mig, hvis jeg skulle blive valgt ind i byrådet, det er at sørge for, at vi har en kernevelfærd, der er i orden. Og så har jeg også brug for at sige, at det er systemvelfærden. Fordi det, der også er vigtigt for os i Alternativet, det er, at vi også stiller skarpt på det, der er den relationelle velfærd. Det er den tid, vi har sammen, når vi er familie, venner, lokalsamfund, civilsamfund, foreningsliv. De 2 former for velfærd og trivsel der, det er hinandens allerbedste samarbejdspartner. Så derfor skal vi også turde investere i det liv, der ikke kun er det lønnede arbejde. Det er også omsorgsarbejdet, det er den tid, vi har til hinanden. Nu er vi fra DF, vi er særligt fokuseret især på ældrepolitikken, at de ældre kan føle sig sikre, og de ved, at de kan få den hjælp, de skal bruge. Og vi kan skaffe det faguddannede personale, der skal til for det. Fordi det kan jo ikke hjælpe. Vi hører desværre heldigvis ikke i Halsnæs nogle skrækhistorier rundt omkring, hvad der kan ske. Og så skal man jo være fremsynet og forudseende. Vi skal jo kunne forudse, hvad der kommer til at ske i de kommende år. Og det gælder både arbejdsmarkedspolitik og skolepolitik, og som sagt især ældrepolitik. Så det vil vi i hvert fald sikre for, at alle borgere de trives i Halsnæs. Det er det vigtigste. Og det gør jo også, at folk udefra måske får lyst til at bosætte sig i Halsnæs. Jos, som har lavet mad til os. Vil du lige fortælle os, hvad vi skal have at spise? For jer der ikke ved det, der konceptet er, at vi laver maden fra bunden, og alle råvarerne kommer inden for radius af 7 km ned til olivenolie og salt er der i det.
Altså i SF, der kan man sige, bygger vi jo oven på det, vi har gjort igennem mange år. For eksempel sørget for, at der er voksne nok i daginstitutionerne, voksne nok i skolerne til at være sammen med vores børn. Det handler rigtig meget om omsorg, om at se børnene, når de er der, se deres behov. For de voksne handler det om at skabe nogle rammer, der gør, at de selv kan have magt over eget liv, som nogen kalder det. Det her med, at man kan gøre så meget af det, man gerne vil som muligt, med alle de barrierer, som alle mennesker har. Nogle har en fysisk funktionsnedsættelse, andre har noget andet, de døjer med. Vi skal gøre, hvad vi kan for at skabe rammer. Det handler rigtig meget om kulturliv, altså ikke kun idræt, men også idræt. Det handler rigtig meget om kreative oplevelser. Vi har lige besluttet, at vi gerne vil, at vi skal etablere 3 nye værksteder, kreative værksteder i Hundested. Det er sådan en måde at få skabt nogle rammer, så folk kan mødes. SF står jo for stærke fællesskaber. Men umiddelbart så vil jeg sige, at jeg synes, det handler rigtig meget om tryghed og om tillid. At vi har det til hinanden, at vi har det til samfundet rundt omkring. Og vi gør meget ud af at tænke forebyggelse og tænke udvikling. Fordi hvis ikke vi udvikler, så afvikler vi. Og forebyggelse handler simpelthen om, at vi er nødt til at tænke ind i, hvad er det for nogle faldgrupper, der er for mennesker i alle aldre. Og det kan sådan set også være vejnettet, vi skal forebygge, at der er for mange huller, men frem for alt menneskerne. Tænke over, hvordan sørger vi for, at der er pædagoger nok i vuggestuerne, i børnehaverne, sådan så at der er tid til at tage sig af børnene og til at fange dem, som de dygtige pædagoger jo kan se allerede fra de helt små har det svært. Og hvis vi fanger dem allerede i den alder, så er der lidt mindre måske, og lidt færre, der har det svært i folkeskolen. Ergo, vi har nogle flere kræfter til at tage sig af børnene i folkeskolen, fordi der ikke er lige så mange, der har det dårligt. Det er en fødekæde hele vejen op igennem systemet, sådan set. Hvor du får nogle mere basic, altså noget klasserumsledelse og lige... Trivsel bunder i mange ting, men grundstenen det er fællesskaber, og det er noget, vi i forvejen er gode til herude i Halsnæs. Og det er en ting, vi er rigtig gode til, og det er noget, vi skal bygge videre på. Så det aller vigtigste, vi skal gøre, det er simpelthen at både udvikle de fællesskaber, vi har, og støtte de fællesskaber, nye fællesskaber, der må komme fra bunden af. Og det er helst noget, der skal komme, eller det er noget, der skal komme nedefra. Det er ikke noget, vi som sådan skal facilitere fra kommunen af, men vi skal understøtte alle de gode initiativer, der kommer og bobler frem i en kommune som vores. Så fællesskaber er det absolut kodeord. Det er jo at have et fokus på blandt andet tilgængelighed til idræt, til kultur og fritidsaktiviteter, altså alle kan få et aktivt liv. Det er også, at der er nogle ordentlige forhold i vores daginstitutioner og vores skole. Ikke? Det er jo netop det, at vi har nogle normeringer, ikke? Vi har noget plads til eleverne, ikke? Og nogle dygtigt uddannede lærere. Og alt det, jeg snakker med, det er jo netop, hvad det hedder, de her basale behov, man har. Ikke? Og det er dem, der gør, at man får overskud i dagen, eventuelt til at arbejde for grøn økonomi, hvad det hedder, grøn bæredygtighed. Altså simpelthen at skabe det samfund, som vi skal være glade for og lykkelige i fremover. Det er vigtigt at have en løbende dialog. Det har vi da gudskelov også i høj grad imellem 2 ting, som jeg er formand for, og rigtig meget af kommunalbestyrelsen og forvaltningen. Men det er vigtigt, at vi holder det kørende, også i den gode og ordentlige tone, som vi gør. Og den har I jo set reflekteret i dag. Altså en virkelig super, god, også lyttende debatkultur. Og jeg kan høre, at I lægger selv også som politikere mærke til det. Altså, vi taler faktisk ordentligt til hinanden. Det er super vigtigt, at man skal lytte til hinanden, at man ikke bare, ja, lad os godt gå ned, fordi man ikke gider at høre på de andres ævl. Det gider vi godt. Nå, sagde du det. Ja, men tusind tak for det. Tak også til jer alle sammen her for overhovedet at komme her.